Succes i veterinær praksis, podcast nummer 153. Hej, velkommen til. Dyrlæge Søren Pejstrup her. Jeg ringede til en gammel studiekammerat for at snakke om en diagnose, jeg faktisk stort set ikke kender til, sådan på hands-on niveau i hvert fald. Og jeg kan ikke sige, at jeg har fundet en patient med det her nogensinde. Ikke desto mindre, så er det en ting, jeg er bekymret for at overse, og derfor synes jeg, at det er et vigtigt emne at tage op her i podcasten i dag. Episoden er forholdsvis klassisk. Vi graver os første omgang ned i noget helt konkret. Hvordan ser de her patienter ud helt konkret, når de står på bordet i klinikken? Derfra snakker vi også om veterinær politik og lidt om kommunikationen, altså hvordan vi taler med ejerne om de her patienter, og så slutter vi selvfølgelig af med at snakke lidt om behandling. Links og noter finder du som sædvanligt altid over på hjemmesiden på sivp.dk/153. Har du lyttet med i podcasten her før, så ved du, at jeg tilbyder, at du kan kigge ind på kurserne på hjemmesiden gratis i 4 uger. Og i dag har det specifikt relevans for det, vi snakker om. Fordi der ligger nemlig et kursus i neurologisk undersøgelse. Der er nogle moduler, der viser dig, hvordan at du går igennem de forskellige øvelser, sådan at man kan lave i klinikken lave en regelret klassisk neurologisk undersøgelse. Og det er altså, hvad skal man sige, stort set en tjekliste til de øvelser, du skal lave, og på videoen kan du se både normale og ikke normale reaktioner på de her forskellige test. Maria, hun snakker også om hjernenerverne, og der ligger et modul, hvor du kan se præcist, hvilke øvelser det er, man laver. Det er jo i virkeligheden ikke så kompliceret, hvis man bare husker at få det hele med. Der ligger også et kursus i udstrygning, i blodudstrygning, og det nævner Maria faktisk også kan være relevant for de her patienter, vi skal snakke om i dag. Så er du i tvivl om, hvordan at du lige får sådan en svunget, og hvad du skal se efter at få genkendt de rigtige celler, så tag lige og kig på kurset. Det er gratis for dig, og det tager lige en halv time, tre kvarter, og løb i hvert fald den relevante del af det igennem. sivp.dk/4 uger, så får du gratis adgang til de her kurser, sådan at du meget hurtigt kan få en ny færdighed, du kan bruge i klinikken, som så også er relevant for dagens patienter. Husk at kigge over og se links og noter fra i dag, sivp.dk/153, og så over til interviewet med Maria. Hej Maria, og velkommen til podcasten. Hej Søren. Tak skal du have. Vi er gamle studiekammerater, så vi kender hinanden lidt, ikke også? Så det bliver vældig hyggeligt i dag, det ved jeg. Og du er altid hyggelig at snakke med, så det bliver godt. Men vi prøver at holde snuden mest muligt i sporet, håber jeg. Ja. Ja. Hvad har du lavet siden de sidste 12 år, siden vi var på uni? Hvad er det vigtige, at folk ved om dig, inden vi går i gang? Sådan måske bare i overskrifter. Du får den korte version. Jamen, da vores veje skildes, der startede jeg i smådyrspraksis. Først i Faxe, og så var jeg en tur omkring Varde og Holbæk, før jeg så fik et job inde på KU som underviser i først kirurgi og siden anestesi. Og så var jeg så smart heldig at få en mulighed for at få et PhD-stipendiat. Så jeg har siden 2013 faktisk arbejdet mest med forskning, smerteforskning. Og da jeg så blev færdig med mit PhD, jamen så var jeg godt klar over, at der var et spændende område, som jeg ikke kunne lade være med at blive ved med at være nørdet i, nemlig smertebehandlingen. Så jeg stiftede smertedyrlægen og er altså nu praksisejer. Og smertedyrlægen er en god kombination af, at jeg arbejder med min kliniker kasket på, hvor jeg både modtager henvisninger fra smertepatienter fra vores kolleger, men også fra ejere, der henvender sig, fordi de har en hund eller en kat, hvor de er i tvivl, om de har ondt eller har brug for smertebehandling. Og så har jeg også en konsulenthat på. Jeg tilbyder både hjælp til vores kolleger, hvis de har nogle udfordrende anestesier, eller hjælp til noget nyt udstyr. Men så underviser jeg også en hel del, både i anestesi og smertebehandling. Så det er sådan en god kombi af alt det, jeg holder allermest der at beskæftige mig med. Men med smerte og anestesi som overskrift. Ja, for det skulle jeg sige, det er jo på en eller anden måde et snævert emne alligevel, ikke også? Altså, jo,
Det kan du sige. Men når vi to taler sammen normalt, så hører du mig også altid sige, ja, det kommer an på, fordi ja. Det er jo også ekstremt bredt. Lige så snart det gælder smerter, så er det jo ekstremt subjektivt, og der er næsten ikke to smertepatienter, der er ens. Du kan ikke slå op på side 1 i grønspættebogen for smerte, kroniske smertepatienter i hvert fald, og så bare sige, hvis du bare gør sådan her, så har du den lige i skabet. Ja. Og det samme gælder jo tit narkoserne, ikke? Vi har vores standard protokoller og måder at gøre det på, men der er jo også her til, hvor vi møder en patient, som ikke lige gør, som der står i bogen, eller fejler noget, som vi ikke er vant til at håndtere. Så jeg synes egentlig også, at min hverdag er meget varieret, og det er et diverst udsnit af patienter, jeg har med at gøre. Men jo, derfor er det også på en måde meget godt, at der kommer så nogen som dig til, ikke også? Fordi at tidligere så har vi andre jo, sådan i gods øjne, jo på en eller anden måde været nødt til at tage dem, og så har klaret dem bedst muligt, og det går jo heldigvis godt, fordi der er jo også nogle folk, som har en del års praktiske erfaringer, ikke også? Som jo også jo. Borger for noget, ikke også? Men for sådan en som mig, er det jo meget rart at have dig at henvise til, ikke også? Når der er sådan en med vand i lungerne, og pelsen er faldet af, og alt muligt andet, ikke også, som alligevel på en eller anden måde skal bedøves, og så kan du få lov at tage den, ikke også? Eller i hvert fald give et input til den, helt sikkert. Ja. Maria, jeg starter lige, som jeg nogle gange gør, med en historie fra min egen hverdag, ikke også, fordi at jeg var kommet et godt stykke ind i min karriere, da der så kom en kollega en eller anden formiddag, og så sagde, jeg har lige hørt et foredrag om noget, som hedder syringomyeli. Og det er åbenbart halvdelen af kavalierne, der har sådan noget, og det skal vi til at finde noget mere af, fordi det var slet ikke klar over fandtes. Og så siger jeg, hvad for en fisk, det her jeg har aldrig hørt om. Eller rettere sagt, jeg har ikke bidt mærke i det, fordi der er sikkert nogen, der har fortalt mig om det på studiet, men det jeg vidste heller ikke, hvad det var. Og så ville skæbnen jo selvfølgelig, at der dukkede en kavalier op dagen efter, som jo havde et eller andet ondt i ryggen, eller sådan et eller andet. Og jeg kan jo godt lave en klinisk undersøgelse, jeg kan godt finde diskusprolaps. Og så stod jeg sådan lidt der med den besked, at jeg skulle finde syringomyeli på den her hund, ikke også? Og det, jeg jo mest synes, den havde, det var jo så faktisk symptomer på en diskusprolaps. Og den del af undersøgelsen er jeg da sådan rimelig hjemme i, ikke også? Men samtidig så skulle jeg jo kunne argumentere for, at den ikke havde det andet. Som minimum i hvert fald. Det er jo lidt svært at opfinde diagnose på en patient, og så bare lede længe nok, til man faktisk finder den. Men det, jeg så da i det mindste skulle, det var jo da i hvert fald at have undersøgt den grundigt nok, til jeg på en eller anden måde kunne udtale mig, om det var en relevant diagnose eller ej. Ja. Og det har jeg så øvet mig i siden, og synes ikke, at jeg er blevet hakket bedre til, for jeg har ikke fundet nogen af dem endnu. Ikke klinisk, og de har jo med garanti været der, men jeg har så ikke fundet dem, må jeg jo nok tilstå. Ja, så dem, der har haft ondt, har jo fået noget smertebehandling og sådan noget. Noget af det har vi jo også snakket om, ikke også? Men så jeg synes da ikke, jeg susker med det. Det skal da også være med, ikke også? Men du må hjælpe mig lidt her, Maria, fordi vi skal have startet et eller andet sted, og jeg skal have fundet ud af, om de her patienter, det er nogen, der, hvad skal man sige, gåsøjne er okay at overse, og så, eller mistolke som noget andet, eller hvor alvorligt er min fejltrin her? Og Søren, altså jeg vil starte med at sige, du og jeg hørte ikke om den her sygdom, dengang vi læste. Det var ikke noget, der var på dagsordenen, fordi den var stort set ikke eksisterende der for 15 år siden. Den var i hvert fald ikke særlig velbeskrevet i Danmark. Og første gang, jeg egentlig hørte om den sygdom, det var jo i 2013. Mette Berendt havde sammen med en kollega publiceret en omtale af sygdommen nogle år tidligere i DVT. Men det var ikke rigtig noget, vi sådan så i vores dagligdag i klinikken. Og jeg vil sige, det er en ekstrem divers gruppe af hunde, når det gælder kliniske symptomer. Og jeg er egentlig kommet frem til, at overskriften for de hunde, der kommer ind ad døren hos mig, det er, kavalier gør mærkeligt. Og det siger jeg med et smil og med glimt i øjet til ejeren, fordi ejeren har tit været i tvivl længe, om der var noget eller der ikke var noget. Og når jeg tager imod dem og siger, at jeg kan godt høre, at du har en kavalier, der gør mærkeligt, så bruger jeg lidt tid på at tale med dem om vi bevæger os over i kassen, gør mærkeligt på grund af smerter, eller gør mærkeligt på grund af noget med adfærd. Og det er sådan mit udgangspunkt for alle de her kavalier, der kommer ind ad døren. Men hvis du skal have den klassiske historie,
Og det vil jeg sige med det samme, det gør sig ikke gældende for dem alle sammen, men det er mange af dem. Så klør de sig i større eller mindre grad. Det er i hvert fald et klinisk tegn, som jeg ser hos rigtig mange af dem. Og kløen, den kan være rettet mod ansigtet, ørerne, halsen, nakken, skuldrene, brystet, i axillerne, mod abdomen. Altså den kløe der med bagpoten et eller andet sted mod et længere sted frem på kroppen, den ser vi hos rigtig mange af dem. Og enten så er der en kontakt til huden, eller også så er der ikke. Og i de tilfælde, hvor hunden sådan sidder og klør ud i luften, der kalder vi det fantomkløe. Så det er sådan, kan man sige, første skridt på vejen. Klør den sig, eller klør den sig ikke? Og jeg bruger lidt tid på at snakke med ejeren om, hvor meget den klør sig. Og når de så siger, at det gør den en gang imellem, eller det er et par gange om dagen, eller sådan noget. Jeg har brug for at få et lidt mere konkret, kan du sige, tal på det. Så jeg spørger dem altid direkte på en skala fra 0 til 10, hvor 0 er ingen klø, og 10 er værst tænkelig. Hvor er din hund så henne? Fordi jeg bruger det også til senere at vurdere på, om den behandling, jeg så sætter i gang, det har effekt. Nå, men en ting er kløen, Søren, så er der jo alle de andre mærkværdigheder. Men så er jeg nødt til lige at stoppe der, inden vi går videre, fordi at uden at jeg kan sige, at jeg sådan har talt op og har egentlig data på det, så ved jeg, at Cavalier er en stor del af mine hudpatienter. Ja. Og jeg synes, det kan godt være en lumsk race, det de ikke altid er så gode til at meddele sig om, hvordan de har det, fordi jeg kan nogle gange finde nogle forfærdelige ting på de der dyr, som de aldrig nogensinde har tænkt på at sige til deres ejer, på en måde, hvor jeg gerne vil fritage ejeren for det, fordi at de siger virkelig ikke noget om det, ikke også, at de kan være sådan helt indrøde imellem poterne og sådan noget. Altså, tænker, det bliver de vel ikke af syringomyeli, vel? Men hvordan skiller jeg det her ad? Altså, fordi mine allergiske patienter jo også klør sig på en eller anden skala fra 1 til 10. Det er et smadret godt spørgsmål. Og det er jo side i det grønne spillebogen. Jeg er helt enig med dig. Selvfølgelig skal vi have udelukket, at de ikke klør sig, fordi de har en dermatit, eller en otitis externa, eller klopper, eller flåter. Og jeg vil sige, de her kavalierer, som klør sig på grund af syringomyeli, de klør sig ikke på den der klassiske allergimåde, som når man har nogle år på banen i praksis og ved, hvordan sådan en allergihund den klør sig, så er det bare anderledes, Søren. Det er typisk på gåture, de har travlt med at klø sig, eller at kløen den bliver, kan du sige, sat i gang, hvis hunden bliver glad eller stresset eller ophidset, hvis der kommer gæster, eller når den skal ud og gå på tur. Hvor jeg synes, en allergihund den klør sig lidt mere konstant hen over døgnet. Det ved jeg ikke. Der ved du mere om allergihunde end mig. Jamen, og så er de jo måske også mere fokuseret på nogenlunde de samme steder, ikke også? Og Cavalier har det i hvert fald af dem, jeg ser det med at køre meget på numsen og klø sig derop under halen, ikke også? At have sådan noget perianalklø op og vulvafoldsklø og sådan noget. Og så er de rigtig meget i poterne og i ørerne. Hvor de ikke er så meget, synes jeg i hvert fald, dem jeg ser, igen ikke videnskabeligt baseret, men de er ikke så tit omkring halsen, og de er ikke så trit på maven og sådan noget. Og det jeg også lidt hørte dig sige, det er, at de fægter lidt det ene og det andet sted, ikke? Også hvor at her, der kan jeg jo tit finde en eller anden fortykkelse af huden ofte, og noget rødme eller noget mørkfarvning eller sådan et eller andet. Ikke? Også, ja, jeg kan finde noget klinisk uden på hunden. Præcis. Og det er jo netop lige præcis det, der har du en vigtig, vigtig pointe. Du ser nogle hudforandringer, du ser en grund til kløen ved alt andet end syringomyeli. Ja. Nå, jeg fik dig afbrudt. Du var på vej ud i det næste symptom også. Hvad er det? Ja, det var kløe, og så sagde du, så er der andre ting. Ja, jamen, så kan det jo være, altså, så kan det være alt mellem himmel og jord, Søren. Det kan være, at hundene de klør sig mere, hvis de bliver badet, for eksempel, eller hvis de er ude at gå i blæsevejr, eller hvis det er koldt. De kan klø sig værre for tævernes vedkommende i den periode, hvor de er i løbetid. Og så er der også nogle andre ting, som er sådan lidt mindre udtalt, men som jo så kommer drypvis patienterne imellem. Det kan være, at de synes, det er ubehageligt at blive nusset og kælet med.
Nogle af dem trækker sig fra fysisk kontakt med deres ejere. Nogle bliver mere grumpy over for andre hunde og mennesker, vil helst ikke egentlig have noget kontakt. Der er nogen, der bliver meget lysfølsomme eller lydfølsomme og gemmer sig måske, når der begynder at komme gæster, eller hvis børnene har nogen med hjem at lege med om eftermiddagen. Nogen kan absolut ikke få hovedet ned og spise i en madskål, der står på gulvet. Så det er, og nogen har rigtig svært ved at få et halsbånd eller en sele på. Altså en sele eller et halsbånd kan virkelig udløse sådan nogle mærkværdige fænomener med, ja, ubehag, tolker jeg det som. Og det er jo det, der er så svært med de her patienter. Vi kan ikke spørge dem, hvad er det, du, hvad oplever du, hvad er det, der sker, når du gør, som du gør. Jeg kan jo læse mig til, at mennesker jo også får hovedpine, og den kan jo på en eller anden måde være svær at spørge hunden om, ikke? Men det tror jeg, der er de fleste, der har prøvet at have hovedpine, eller været træt eller sulten for den sags skyld, ikke? Også jo, så bliver man lidt kortlundet, kan blive lidt kortlundet, ikke? Også, og så skal børnene ikke skrige ret højt, før at, jeg er nødt til at gå et andet sted hen, simpelthen. Nej, men og det er jo lige præcis det, hvor det er, at vi jo så bliver nødt til at bruge vores, kan man sige, elsket komparativ princip, ikke? Fordi når man taler med folk, der har syringomyeli, så har de jo en lang række af følelsesforstyrrelser og smertefænomener. 90% af alle mennesker, der har symptomatisk syringomyeli, de har smerter. Og 40% af dem oplever smerter, som på en eller anden måde har en neuropatisk karakter. Og det er sådan noget med følelsesforstyrrelser over følsomhed over for berøring. Altså, nogen kan ikke have tøj på, nogen kan ikke få en knuser af deres familie. Nogen kan ikke tage et varmt bad, uden at det gør ondt eller føles forkert. De har sådan nogle prikkende, stikkende fornemmelser i huden, som om de har insekter, der kryber under huden, eller at de bliver prikket med små spidse nåle. Der er også nogen, der taber følesansen, altså får en øget smertetærskel. Så det er ekstremt diverst, hvordan mennesker med syringomyeli beskriver det, og hvordan det også altså, kan blive kvantificeret, når man laver de her sensoriske test på dem. Så ja, det er jo det, der er hele humlen her. Vi kan ikke spørge dem, men vi bliver nødt til at kigge på dem og se, hvad er det, vi ser på den enkelte hund, og så få det, kan man sige, adresseret. Og spørge ejeren, er det noget, du lægger mærke til derhjemme, og er det noget, vi kan bruge som et pejlemærke på, om vi kommer i mål med vores behandling. Ja. Altså, en ting er jo at have ondt i et led, ikke også? Og så halter hunden lidt på det ene ben, eller slikker sig i poten, eller sådan noget, bider sig i kronen, når den er flækket og sådan noget. Og det er dejligt konkret, og det kan rigtig mange ejere jo være med på, ikke også? Jeg ser en del rygpatienter, og de kan godt snyde en del, ikke også? Fordi at så skriger hunden op, ikke også, når man smækker med køkkenlågen, fordi at den gav et spjæt, og så gør det pludselig ondt i ryggen, ikke også, men den kobling laver hunden ikke, og den kobling laver ejeren ikke, og nogle gange så er det sådan lidt, jamen den skriger, når jeg løfter den på maven, eller når jeg klør, jeg tror, den har ondt i ørerne, fordi at den skriger altid, når jeg klør deroppe, ikke også, og når jeg så trykker på hunden, så kan jeg finde et eller andet nede, sådan det klassiske diskuspolapsområde, ikke også, det er altså ikke kun kavalierer, det er alle dyr, og sagen er jo så, at den har trukket hovedet til sig, da ejeren har klappet den i øret, ikke også, og så har det jo gjort ondt ned i ryggen, og så har ejeren oplevet, at det går ondt i øret og sådan noget. Altså, og det er jo, hvad skal man sige, banalt nok, men på en eller anden måde jo svært at tolke patienten, og det forvirrer også både dyrlægen og ejeren. Det kan det i hvert fald gøre. Du er jo en ekstremt grundig kliniker, når du laver din klinisk ortopædisk neurologiske undersøgelse, og det er jo lige præcis... Ja. Og det er det. Altså har vi med en smertepatient at gøre, så har vi tit brug for lidt ekstra tid, ikke? Til lige at være, altså komme det hele igennem. Og få det lokaliseret. Få ud af, hvor kan jeg egentlig lokalisere en smerte, eller flere forskellige smertefosi på den her patient. Og så måske med tiden få pengene til at passe. Det, der så er svært, kan man sige, Søren, med de her syringomyelige hunde, det er jo, at den form for smerte, som de oplever, eller kan man sige på papiret, har, ikke, det er nervesmerter, hvor mange af dine artrosepatienter for eksempel, de har jo det, der hedder nociceptiv kronisk smerte. Og der er sådan grundlæggende en forskel på, hvad det er, der sker i nervesystemet, når det er smerte på grund af en eller anden
kronisk inflammatorisk tilstand, og når det er smerter, som opstår, fordi der egentlig er en decideret sygdom eller lesion i centralnervesystemet. Fordi det forplanter sig til hele systemet, både længere op centralt i hjernen, men også egentlig retrograd ud til de perifære nerver, som kan blive mere sensibiliseret. Så det er en, altså det er virkelig en ond cirkel, som de her patienter med nerveskader, de er inde i. Så derfor giver det god mening, når du siger, at du altså, hører historien fra ejerne, som så oplever et symptom, som hunden den viser, på grund af en spontan bevægelse, men hvor du i virkeligheden finder et helt andet smertefokus. Det giver god mening. Ja, men mit ærne med at sige det var også lidt, at selvfølgelig skal man tage ejeren og beskrivelsen alvorligt og tage udgangspunkt i det, ikke også? Men jo. Det lyder også lidt som om, at man skal have lidt kreativitet med i tankegangen, ikke også? Særligt, og der er en diskusprolaps jo, der er jo trods alt forholdsvis stadigvæk behageligt konkret, ikke også? Fordi man kan da nogenlunde trykke på den og få en reaktion, hvor at det her, det, hvis det så samtidig ikke altid er smerte, men måske er sådan en overfølsomhed eller en underfølsomhed eller nogle føleforstyrrelser, så bliver det jo meget diffust, og man er nødt til at virkelig sådan ekstrapolere en del, eller hvad? Det gør man, og jeg vil sige... Det er lige præcis derfor, at når jeg så har fået en patient ind første gang med overskriften gør mærkelig, så bruger jeg lang tid på både at få hele historien, fordi der følger jo altid en ejer med i den anden ende af snoren, som er bekymret, har været det længe, og som måske har prøvet forskellige ting, og som er forvirret over, hvad er det, der foregår med min hund? Ser jeg syner, eller er der faktisk noget her, som jeg bliver nødt til at få taget hånd om. Og når jeg så har lavet min klinisk ortopædisk neurologiske undersøgelse, og har, kan man sige, kortlagt problemet, og set, om pengene så nogenlunde passer med historien også, ikke? Jamen, så vil næste skridt på vejen, uanset hvad, altid for mig være at få lavet en udredning af den her patient. Fordi der er så mange ekstra ting, som vi kan komme til at gå i grøften på, om jeg så må sige, med de her kavalierer. Så jeg stiller egentlig aldrig diagnosen på første konsultation. Fordi det vil være at stille en diagnose med håndspålæggelse. Og den dag, jeg kan diagnostisere ved at stryge hånden ind over hunden, at så bliver det gratis at komme. Men indtil da, så bliver vi nødt til at have syn på sagen. Fordi de her hunde, de har tit ondt flere steder. Og også i nogle af de led, hvor vi normalt bare ville sige, om så har den måske en artrose, eller det kan være, at den har en spondylose, eller kan vide, om den har en disprotusion. Så det, for mig der er det virkelig vigtigt at få snakket med ejerne om, at vi har flere steder. Der er en albu på et forben, der gør ondt, eller åh, den er godt nok stiv i lænden, eller jeg synes, den har en træls bevægelighed på sin bagpart. Du ved, nogle af de her ting, som vi bliver nødt til at forbedre eller afkræfte, om vi kan finde en grund til, før vi bare putter kavalieren ned i kassen, syringomøli. Ja. Jeg vil egentlig gerne, og det kan være, at det måske bliver for banalt, men jeg vil faktisk gerne lige træde lidt mere rundt i den der. Fordi nu, inden vi startede her, der snakkede vi begge to om VMF, ikke? Også, og jeg har lige holdt et oplæg for nogle dyrlægestuderende. Og jeg er også heldig af til at få en mail fra nogen, ikke? Også, der sådan fortæller mig lidt om, hvad de går og tænker på i deres hverdag. Og en af dem, der sådan særligt for nyuddannede eller for studerende topper listen af det, jeg hører, det er, jeg kunne godt tænke mig at have 15 år eller 30 års erfaring, inden at jeg startede, og ikke være så usikker på mig selv. Og i virkeligheden, så nu er jeg jo så 12 års erfaring, og jeg kunne så godt tænke mig at have 30, ikke? Så det jeg lidt fornemmer i det der spørgsmål også, det er den der evne til mønstergenkendelse, og evne til at lægge hånden på hunden, og så være sikker i sin sag. Og det vil jeg gerne have ud igennem den her podcast, at det er jeg sgu heller ikke til dem, der så måske kun har et års erfaring imod de 12, jeg har, ikke også? Hvor at jeg jo så også gerne vil have, at hverdagen skal gå lidt hurtigere og har en chef, der nu heldigvis er vældig sød, ikke også? Men som jo heller ikke synes, at jeg skal bruge 3 kvarter på hver enkelt patient, trods alt. Nej. Og alligevel jo gerne vil sådan lidt hurtigt frem over isen. Men det vil ligesom bliver ved med at trække den tilbage til, det er, at vi bliver ved med at sige, at
vi skal undersøge dyrene ordentligt, også for ting, de ikke nødvendigvis kommer med. Og det vil sige, i det her tilfælde jo så en albu og nogle hudproblemer og sådan noget. Og det er jo det, jeg egentlig gerne ligesom vil træde lidt rundt i, ikke også? Det er, fordi vi kan jo godt, vi kan jo som dyrlæge blive ved med at finde på et eller andet, ikke også? Men det er så måske sådan ryg, ortopædisk og hudpatient delen, at du ligesom prøver at få undersøgt grundigt og på en eller anden måde sådan få lavet et overblik over og krydset af eller streget ud alt efter, hvor patienten er henne. Eller er der andre områder, vi skal have med her også? Ja, vi bliver også lige nødt til at have den neurologiske undersøgelse med. Og det er derfor, altså får man en hund, en kavalier, som gør mærkeligt, altså så et kvarter, sorry to say, men det er jo ikke nok, uanset om man har 1 eller 11 eller 31 års erfaring. Og der er mit bedste bud nok i virkeligheden, Søren, at sige, lyt til historien, lav din kliniske undersøgelse og konstater, at der er nogle fund på den her kliniske undersøgelse, for eksempel en smerte i en albue, eller at hunden har nedsat range of motion, når man laver lateral bevægelse af halsnakke, og sige, prøv at høre, med den her race og med den her historie, der har vi brug for noget mere tid sammen, så jeg kan få lavet en udvidet klinisk undersøgelse, og det vil jeg rigtig gerne sætte tid af til, at vi gør næste gang det passer i din kalender og min. Fordi folk forstår det faktisk godt. De har tit gået og kigget på deres hund længe og været i tvivl, om de så noget eller ikke så noget. Og bare det, at vi møder dem og siger, jeg kan godt se, der er noget her, som er mærkværdigt. Det skal vi have bedre styr på. Jeg har ikke tid nok i dag til at komme hele vejen rundt, men vi laver en ny tid. Så har man også spillet sig selv god, for så kan man lige nå at gå hjem og tænke over, hvad er det nu, jeg skal huske at have med, når jeg laver min udvidede kliniske undersøgelse. Så sådan kan man også godt forsvare det over for chefen og sige, jeg lavede den hurtige i dag, fordi det var det, der var sat tid af, men den her patient, den har brug for noget mere. Det skal den nok få. Det sætter jeg tid af til en anden dag og takserer det der. Ja. Det, altså igen, så hvis det tager udgangspunkt i mine egne patienter, så også når de har ondt i et ben, ikke? Og så undersøger jeg dem jo også, hvad skal man sige, hurtigt eller på den tid, der er sat af på, og giver noget, måske noget passende smertebehandling og sådan. Mm. Og så slæber jeg dem ikke ind og tager et røntgenbillede nødvendigvis en eftermiddag, fordi det bliver oven i alt det andet, jeg også skal nå. Og så kommer der en akut mere ind ovenpå. Men jeg øver mig i, at så siger, men hvis ikke den er god på mandag, så skal vi have taget et røntgenbillede af den albue, ikke også? Og så får den bukket ind, og så får lov at låne hunden, og får den sederet korrekt, og sørger for at have overvågning på, og så noget i stedet for, at det lige bliver gjort gesvindt en eftermiddag, ikke også? Så det er jo måske sådan et generelt princip, en god idé ligesom at starte med at få et overblik og så slå koldt vand i blodet. Og ikke tro, vi skal fikse det hele den samme formiddag. Nej, for det skal vi sjældent. Altså, medmindre det er noget, hvor de lige er dø, ikke? Og vi kan jo sagtens adressere smerterne og sige, at vi går i gang med noget smertebehandling. Og så skal vi have lavet en ordentlig udredning på den her hund på et tidspunkt, hvor vi har god tid, og den er fastet og så videre. Så jeg er 100% enig med dig. Vi kan lægge det bedre an for os selv i hvert fald, ved ikke at skulle sige, at vi skal kunne fikse alt her og nu. Ja. Godt. Så har jeg ligesom den her patient, jeg startede med at snakke om, den har jeg fået taget ind, leger vi nu. Og jeg har fået kigget den i poterne, og jeg har lavet en ortopædisk undersøgelse. Det har jeg lidt øvelse i, så det mener jeg godt, jeg kan nå på en normal konsultation. Ja. Og så har vi sendt kræet hjem, ikke også? Vi har snakket lidt om det der tørre øjne, den også har, og så har jeg påtalt nogle dårlige tænder, og så to andre ting, ikke også? Så, ja. Jamen præcis. Og så er vi ligesom der. Og så siger du, nu har jeg så fået den booket ind til, hvad skal man sige, en mere grundig udredning. Og så siger du neurologisk undersøgelse. Hvad har du fokus på der? Jamen altså, faktisk har jeg jo både fokus på hjernenerverne og spinalnerverne. Men det er også fordi, det ligesom er bare blevet en del af min, kan du sige, helt almindelige tilgang til enhver patient, der kommer ind ad døren. At jeg skal være sikker på, at den ikke har nogen neurologiske udfald centralt. Så jeg tager den egentlig fra toppen, sådan som du og jeg lærte det dengang, vi blev undervist af Mette Berendt. Og det er sjældent, at jeg ser udfald på hjernenerverne. Det er faktisk stort set aldrig.
nogle af de her kavalierer har strabismus. Du ved, de kan godt have det med at kigge lidt til hver sin side, at det ikke lige skal være den samme. Det kan være svært for at få en kontakt med. Ja, men ellers så er det faktisk sjældent, at de har neurologiske udfald. Nogle af dem kan, hvis de har syringomyeli og har haft det længe, blive motorisk påvirket helt hen mod slutningen. Det kommer vi måske til at snakke mere om senere. Men ellers er det faktisk sjældent, at de har neurologiske udfald. Ja. Og så bruger jeg også en del tid på, og det er jo det, der kommer med de der års klinisk hår på brystet, vi har fået, at få den her kliniske fornemmelse i fingrene, som jeg var super frustreret over mine seje chefer, de sagde, det kan jeg mærke på den, dengang jeg var nyuddannet. Jeg synes, det var så frustrerende, fordi det burde jeg også kunne, men det kunne jeg ikke. Men nu har jeg snart haft 200 kavalierer igennem hænderne, som har gjort mærkeligt. Og der kommer altså et tidspunkt, ligesom det gør, når du har haft 200 halte hunde igennem, og du har mærket på 200 albuer, der gjorde ondt ved maksimal ekstension, så ved du, hvor meget pres du skal lægge på, hvor meget tryk du skal lægge på, hvor du skal placere dine hænder. Så jeg bruger en del tid på at få en fornemmelse for, om der er nogle steder, hvor hunden simpelthen ikke bryder sig om at blive mærket på. Og så, fordi jeg jo har haft den her forskerkasket på i nogle år efterhånden, så har jeg nogle værktøjer, som man egentlig primært bruger humant til at vurdere menneskers følesans, både sådan ved let berøring, men også ved pinprick og så videre. Så jeg bruger lidt tid på at se, hvordan hundene gør. Vi har ikke nogen objektive måleredskaber til at evaluere smerte og følesans hos dyr endnu. Ikke nogen valideret. Man arbejder hårdt på det. Så det er egentlig mest for, kan du sige, min egen nysgerrigheds skyld. Og det har ikke så stor en klinisk relevans. Men altså, du står og kilder den lidt frem for at trykke på den. Jeg prøver at få et billede af, hvad der foregår. Det kan du sige. Altså for eksempel, så findes der noget, der hedder en Sensi Brush, som er sådan en, det er faktisk en kalibreret malerpensel, så man ved, at når man stryger hen over for eksempel en arm på et menneske, så applicerer man 5 grams tryk. Og det kan ved mennesker med neuropatiske smerter faktisk udløse smerter eller ubehag. Så jeg stryger dem især i ansigtet for at se, om de er ok med at blive strøget i ansigtet. Men også ned langs med halsen og hele vejen ned langs ryggen. Og der er nogle af dem, der er så ekstremt overfølsom eller hypersensitiv, at jeg kan udløse, du ved, sådan nogle muskelfaskulationer, når jeg stryger dem lige så forsigtigt. Og det bliver en del af den ting, som jeg bruger i min evaluering af smertebehandling, når jeg så har sat den i gang og se, kan jeg ændre på den her overfølsomhed, som jeg ser i starten ved smertebehandling. For eksempel de hunde, som kommer, som primært har det, vi kalder facial rubbing eller ansigtskløe. Mange af de hunde bryder sig ikke om at få undersøgt deres mund. De synes, det er ubehageligt at få åbnet munden og få, du ved, kæben sådan helt strukket ud. Der er nogen, der overhovedet ikke kan holde ud at blive lyst i øjnene som en del af den neurologiske undersøgelse. De sidder og misser med øjnene og vil helst overhovedet ikke holdes fast på ansigtet. Og nu snakkede vi om hovedpine før. Jeg ved jo ikke, om de har ondt. Men hvis de har en syringomyeli, som ligger i de første, altså C2-C3 segmentet, så er det jo der, nogle af de her nervekerner ligger, som altså hvor nogle af ansigtsnerverne, de synapser. Så der er nogle gange, at vi får penge til at passe retrospektivt. Men så vil sige, du finder ikke noget på dem neurologisk, men du synes så alligevel ikke, at så til det, de falder på, det er egentlig, at hun ikke synes, at selve undersøgelsen er så festlig. Eller hvordan forstår jeg det rigtigt? Det kan det tit være, Søren. Altså ud over det her med kløen, som er sådan den klassiske, så er det tit ejernes historie, og så er det, at der er et eller flere steder på kroppen, hvor de har
smerter, eller at det er ubehageligt at blive rørt ved, når de bliver undersøgt. Så det er tilbage til gør mærkeligt. Der er simpelthen ikke én ting, hvor hvis den bare er sådan her på min kliniske undersøgelse, så er det helt klart en syringomyelig hund. Ja, men på en eller anden måde, så er hvad skal man sige, sådan en helt basalt allergi, som er noget det, vi ser ofte, jo også en udelukkelsesdiagnose, ikke? Også, hvor vi prøver at udelukke nogle parasitter, noget infektion og sådan nogle ting, hvor vi arbejder os ind omkring det. Og det er også lidt det, jeg får ud af det her, ikke også? Altså det, at vi arbejder os lidt ind omkring først huden og så ortopedien, og så neurologien, ikke også? Og så får vi på en eller anden måde udelukket de der tre kategorier, eller differentialdiagnoser i de tre kategorier. Ja, det er en super god pointe. Og det er jo lidt for at få den der tilgang, ikke også, til en som mig, som ikke har erfaring med den her diagnose, altså hvor at jeg kan ikke bruge den der mønstergenkendelse, som jo så også er nogle af de studerende, der efterlyser. Jeg er nødt til at gøre ligesom de studerende i det, at jeg er nødt til faktisk at undersøge patienten grundigt fra den ene ind til den anden. Og det er jeg også hver eneste dag. Ja. Ja. Det er også nok ikke også, fordi det betyder også, at det vil sige, det er jo noget, vi alle sammen kan. Nogen skal måske bruge mere tid på det end andre, undertegnet, ikke også? Men det er noget, vi alle sammen kan og er uddannet til, trods alt. Man tror mig, Søren, jeg bruger mindst en time, gerne halvanden sammen med sådan en hund, når den kommer første gang. Så det er os alle sammen, der bliver nødt til at bruge tid på det. Så det er jeg helt enig med dig. Det er ikke noget, vi bare lige, når den kommer ind ad døren, så har vi den. I gamle dage havde jeg sagt, at du og jeg var helt stridt nye. Der var det jo sådan, når en kavalier kom ind ad døren, så tænkte vi som det første. Den der, den har en hjertemislyd. Nu skal jeg høre den. Og det bliver på en eller anden måde selvforstærkende, ikke også? Fordi jeg bruger lige 3 minutter længere tid på at lytte på den, for at være sikker på, at der ikke er noget, ikke også? Så det vil sige, at det jo nogle dage måske går lidt stærkt på andre, ikke også? Hvor jeg måske har overhørt noget, ikke? Hvor at Så på den måde, så skriver jeg nok data en lille smule, når jeg bestemt, jeg leder efter. Nå, tilbage på sporet. Er der andre dele her, vi ligesom skal have udelukket? Hvad med at køre blod på dem her? Det vil jeg rigtig gerne. Det er der flere grunde til. For det første, hvis vi er ude i en syringomyelig patient, og den skal til at få smertebehandling altså hver eneste dag, så er det godt at have en baseline, men også fordi de jo ofte skal udrede sig dermed, sederes eller bedøves for det. Finder sjældent noget på hæmogram biokemi. Et lavt trombocyttal, men det er fordi de har makrotrombocytter. Og når vi kører den igennem vores helt almindelige hæmatologiapparat, så kan maskinen ikke se, at det er makrotrombocytter, der er tale om, så vi får hos langt de fleste er for lavt trombocyttal, men det er det. Og det kan man tjekke på en blodudstrygning, og så man videre. Jeg kan godt lide at tage en tyroideaprofil med, bare for at udelukke, at det ikke er en hypotyroidisme, som er årsag til en eller anden perifer neuropati, som kan give føleforstyrrelser. Så det er sådan, kan man sige, den del af det. Så er næste skridt på vejen jo at få hvis der er nogle store led, der er smerter i, så at få BLR afkræftet, om der er ledforandringer. Og hvis alt ellers er ok der, jamen så vil næste skridt på vejen være at få lavet en MR-scanning af hunden. Når vi nu lige snakker, den skal jeg lige høre noget mere om, men når vi nu lige snakker, det her. Så du praktiserer jo over omkring hovedstadsområdet, og der er jo også noget med en fransk hjerteorm, ikke også? Og led kan vi jo også gå efter, og sådan noget. Hvor meget, og det betyder jo, jeg tager jo også tit nogle røntgenbilleder, inden at vi når så langt. Hvor meget finder jeg på dem her? Du finder, det kommer an på alderen på den her hund. Debuterer den med symptomer på syringomyeli i 1-2-årsalderen, så finder du sjældent noget som helst på dine røntgenbilleder. Ydermere, så er det ikke altid sikkert, at de er halte, Søren. De kan sagtens have ondt i deres led, bare fordi
havde nær sagt, de har en sygdom i deres rygmarv. Så jeg vil sige, at hos 1 ud af 10 finder jeg noget, som er relevant at henvise videre til en ortopædkirurg. Og det er faktisk overraskende, men der er flere af dem, som har albuledsartroser, altså osteokondrose, i mere eller mindre grad. Og det er nok en race, som vi ikke rigtig tidligere har tænkt på som værende OCD-hunde i virkeligheden. Ja, det er ikke noget... Det var specifikt det, jeg skrev specielt om, og det var ikke specifikt dem, vi snakkede om dengang. Men jeg finder til gengæld er til en kort ulnar, ikke også, som giver noget ballade og noget artrose tidligt i albuen også. Ikke? Og det, så der er jo noget at gå efter der, ikke også. Men jeg kan, der vil jeg så sige igen tilbage til den kliniske undersøgelse, som godt ligesom, det synes jeg godt, at jeg kan finde en albu, der gør ondt. Og så kan jeg på en eller anden måde... og det, jeg kan godt forholde mig til, om det kan forklare resten af hundens symptomer, fordi hvis den stadigvæk gør mærkeligt, så kan jeg jo måske nok få ro på den albu med noget nonstivt, ikke også? Og jeg kan finde det på røntgenbilledet. Og så kan jeg jo måske også godt behandle det hudproblem, den har. Og så er jeg jo tilbage ved sådan et eller andet basis, ikke også? Hvor jeg så kan forholde mig til, om de resterende symptomer stadigvæk er relevant. Ikke? Så det var for sådan at afsøge her, sådan, hvor mange gymnastiske øvelser er relevant at lave, ikke også? Fordi hvis du siger, at det giver ingen mening, hvis ikke at den enten bløder eller hoster og kører en Bergman-test på den, så vil jeg da tillade mig at springe det over, før jeg sender den videre til MR-scanning. Så det var sådan for at få sådan et overblik over, hvad du kan finde på at anbefale ejeren. Ja, og hvis der ikke er nogen ting i historien med, at den er begyndt at sakke bagud, eller ja, som du siger, hoster eller bløder, eller hvis der ikke er noget i den historie hos den hund, som indikerer, at den kunne have en hjertelungorm, så er det ikke altså det er ikke en del af min faste udredning. Nej. Så nåede vi så frem til MR-scanningen. Og nu har jeg så lige faktisk for 2-3 episoder siden snakket med Lars Grønly om CT-scanning. Ja. Men vi skal lige have den igen, fordi forskellen på de to kan jeg måske godt forklare dig, men hvorfor er det skal være en MR-scanning? Kan vi ikke godt få bare noget ud af en CT-scanning? Det er et godt spørgsmål, Søren. Vi kan få noget ud af en CT-scanning på det tidspunkt, hvor vi finder en syringomyeli. Og det mener jeg, at man både kan med og uden kontrast, men det ved du og Lars meget mere om, end jeg gør. Men hvis en hund den bliver CT-scannet, og den ikke får konstateret en syringomyeli, så kan vi ikke være sikre på, at der ikke er noget alligevel. Så den er ikke lige så god der til at detektere syringsen, som en MR er. Så det kan godt efterlade os med et ubesvaret spørgsmål, selvom vi har lavet en undersøgelse. Ja, så den er ikke helt lige så sensitiv, som MR'en ville være det. Nej, det er den desværre ikke. Og det ville jo ellers være dejligt, fordi nu bor du jo tættere på en MR-scanner, end jeg gør lige nu. Ja, jeg har gået ind i Horsens og i Aarhus, tror jeg. Så har de vist også sat en op over i Varde eller arbejdet på det. Så det... Eller så var det bare løse rygter, det ved jeg ikke. Men de er da, altså de kommer jo til stille og roligt, ikke også? Altså i takt med, at de også bliver billigere. Men MR-scanner er jo selvfølgelig heller ikke bare en MR-scanner, fordi der er mange forskellige slags, så man kan lave et hav forskellige vægtninger og sådan noget. Det er da heldigvis ikke mig, der skal bestemme det, ikke også? Nej. Så hvis jeg henviser den på mistanke om syringomyeli, så håber jeg, at den, der scanner den, ved, hvilken knap de skal trykke på. Ja, lige præcis. Det må vi overlade til eksperterne. Men det er altså, fordi du vil se det bløde væv, og du vil se, hvor meget væske der er derinde, ikke også? Det handler om. Ved du hvad, Søren? Der er faktisk tre ting, vi rigtig gerne vil vide noget om, når vi scanner en Cavalier. Ja. Og jeg starter historien lidt et andet sted. Det er fordi, en Cavalier kan i princippet blive sendt til en MR-scanning af to forskellige årsager. Enten fordi det er en avlshund, hvor opdrætteren gerne vil bede eller afkræfte, om der er en syringomyeli, inden de sætter hunden i avl. Og så kan det være fordi, at hunden bliver henvist af os som dyrlæger, fordi vi mistænker, at den har et problem. Og det er sådan, at når man kigger på de data, der ligger på alle de her avlsdyr, der er blevet scannet i Europa gennem årene, så har op mod halvdelen
af hundene en syring, som du også sagde i starten. Men de udvikler aldrig et eneste symptom, og derfor så er syringomyeli en virkelig udfordrende ting også at skulle kommunikere til ejeren. Så når det er, at du og jeg og alle vores kolleger sender en kavalier til MR-scanning, fordi vi mistænker, at den kan have en syringomyeli, så er der faktisk to andre ting, vi også skal lede efter. Og det ene, det er den her chiari malformation, som egentlig er en udviklingsanomali af kraniet. De små vækstlinjer, de lukker for tidligt, og så er der ikke, kraniet bliver ikke stort nok i volumen til, at det egentlig kan rumme alt det hjernevæv, som hunden har. Og vi kan ikke se den her malformation på MR, men vi kan se resultatet af den, og det er, at der kommer et pres på cerebellum, så den ændrer form, og nogle gange så kigger en del af den kaudale tip af cerebellum faktisk ud om i nakken. Så vi kigger efter denne her chiari malformation, som hos mennesker i hvert fald kan give nogle ret heftige både hovedpine symptomer og synsforstyrrelser. Det kan give tinnitus og også smerter i nakken. Og så kigger vi også efter en anden mærkværdighed, som hedder otitis media med effusion, eller primær sekretorisk otitis media, eller klisterører. Lene Bøjsen har faktisk skrevet en ret god artikel om klisterører for nogle år siden, så hvis man googler den, så plejer den at poppe op. Og det er sådan en mærkværdig ansamling af noget meget tykt flydende væske inde i mellemøret. Der er ikke nogen betændelse, så det er ikke en otitis media. Den er steril, men den kan altså godt give symptomer hos nogle af hundene, hvis de har det her klister. Kan du huske, at vi var børn, når vi legede med slime? Sådan noget grønt, tykt flydende, mærkværdigt slim. Ja. Mine børn, de kan få nu her, det er sådan, det er virkelig skuffende i forhold til, hvad det kan præstere. Der må have været et eller andet gift i det, vi fik dengang, som ikke er tilladt mere, fordi at det var bare meget bedre, dengang jeg var barn. Det var helt fantastisk at lege med. Men det er cirka den konsistens, vi er ude i, når vi en gang imellem laver myringotomi og tømmer de her mellemører for at se, om det i virkeligheden er det, der er årsagen til hundens primære symptomer. Så derfor så taler jeg altid med ejeren om, og kan vi få det til at passe i forhold til den historie og de symptomer, den præsenterer med. For det gør også, at det er meget nemmere at vejlede ejeren i forhold til både den rigtige behandling, men jo også prognosen i den sidste ende. Men hvordan var det to ting, ikke? Det var chiari malformationen, og så var det øret. Var der en tredje? Nå ja, og så var der den der syringomyeli, jo. Det væskefyldte hulrum inde i rygmarven, ja. Men det er så ikke det samme. Og så er det klart, at... Ja, undskyld. Kom. Undskyld. Nej. Jamen, og det er så ikke det samme, som der sker op i hjernen, at vækstlinjerne lukker for hurtigt. Altså, hvad er det så, der sker? Fordi der er vand i ryggen, det er med på, men mere ved jeg nok ikke. Og det er fair. Og ved du hvad, det ved vi faktisk heller ikke 100% med hundene endnu, Søren. Det, som teorien går på, det er, og det er jo igen det her komparative princip, når mennesker har sådan en chiari malformation med prolaps af, det er så ikke cerebellum, men der har vores cerebellum har nogle små tonsiller, og de kan prolabere sådan ned langs med rygmarven og ændre flowet, altså CSF-flowet. Rygmarvsvæsken, den bliver jo transporteret ned langs med vores rygmarv og inde i centralkanalen pulsatilt med hver eneste hjerteslag. Der kommer der samtidig en bevægelse af vores rygmarvsvæske. Og du kan forestille dig, at hvis der lige pludselig bliver sat en prop i, om i dit nakkeben, så vil det her væskeflow, det vil blive forstyrret. Og det er sandsynligvis det, der sker. Men det er noget, som jo har været en gåde i
60-70 år, som forsker har prøvet på at løse, hvad pokker er det reelt, der sker? Hvorfor er det, at der kommer den her væskeansamling ind i rygmarven? Og I ved det ikke 100% endnu, men der er nogle ret seje ting, der foregår forskningsmæssigt nu, fordi man kan lave noget, der hedder funktionel MRI, hvor man egentlig kan se på væskeflow live, mens patienten ligger i MR-scanneren. Der kan man altså se, at der er noget voldsom turbulens der oppe i den kranio-cervikale overgang, når man har prolaps af cerebellum. Så det er antagelsen, men vi har ikke beviset ned med punktum til sidst endnu. Men der er så noget genetik i det, når avlsklubberne interesserer sig for det? Der er noget genetik i det. Det er der også blevet arbejdet rigtig meget på, især i England faktisk, hvor man har kigget på, altså lavet analyser af stambøger helt tilbage til racen nærmest opstået. For det første, så kan man ikke pege på et bestemt gen, der bærer den her sygdom med videre. Så det første ord, man bruger, det er polygenetisk. Altså flere eller mange gener involveret i at give det her videre. Og det næste, det er så, at det er en autosomal recessiv sygdom. Og oven i det, så har den faktisk også variabel penetrans. Nu bliver det sådan lidt langhåret, men det vil sige, at hvis du parer en hanhund og en tæve, så vil det være sådan, at det kuld, der kommer, måske ikke har syringomyeli. Og det kan for så vidt også være, at der kun er nogle af hvalpene, der udvikler sygdommen, og andre ikke gør. Det kan også være, at den avlskombination i første omgang giver et helt kuld uden sygdom, og næste gang man laver den samme avlskombination, så vil der være nogen i kuld, der udviser sygdommen. Så den er utrolig vanskelig for avlerne egentlig at gøre noget med sådan på forhånd. Men så var det, at vores gode kollega Claire Rosbridge over i England, hun besluttede sig for, at nu ville hun prøve at komme med forskningsbaseret bedste bud på, hvordan man kan reducere forekomsten. Så hun har i mange år knoklet på for at lave avlsanbefalinger. Og dem kan man læse, hvis man googler syringomyelia og breeding guidelines, The British Kennel Club, så ligger der et ret godt skriv fra Claire og også deres oversigt over avlskombinationer, baseret på MR. Men der var en gang, hvor man troede, at det fulgte med bestemte farver, altså pelsfarver, og man skulle holde op med at kombinere forskellige eller bestemte pelskombinationer. Men der er ikke nogen sammenhæng med pelsfarve heller. Så det var lidt den lange version af genetikken. Ja, men det er jo sådan noget, vi bliver spurgt om, ikke også? Ja, det er det. Og tilbage i min verden, så er det jo så ofte hofteleddysplasi, vi snakker om, ikke også? Og der vil folk jo også gerne have et klart svar. Og der dukker jo også netop, fordi vi kan give det jo sådan nogle besynderlige historier op ind imellem, ikke også? Hvor nogen ligesom kan se en sammenhæng, som de har set i deres linjer, men som der så ikke er noget videre evidens for. Netop med pelsfarver, eller med, at hvis man giver dem fiskeolie eller et eller andet, ikke også? Altså, så udvikler de ikke det genetisk og sådan noget. Altså, der er sådan nogle pudsigheder der. Så det er meget rart på en eller anden måde også kende omfanget af, hvad vi kan sige til ejeren her. Og der vil jeg bare sige en ting, som er super vigtig, og det er, at man overhovedet i tvivl, om hunden den udviser det mindste symptom, så er det i udgangspunktet ikke avlsmateriale. Nej, fordi hvis den har det kraftigt nok, eller uheldigt nok til at faktisk vise symptomer, så vil sige, hvis der er mange asymptomatiske, så kan vi jo diskutere, hvor meget det betyder for den enkelte hund, ikke også? Men hvis den faktisk har symptomer eller mistanke om det, så er det måske netop den, man skal springe over, eller hvad tænker du? Ja. Ja, lige præcis. Vi skal også lige omkring, inden at tiden løber fra os, Maria, for det er jo veldig hyggeligt det her, men hvordan med fremtiden og behandling og sådan noget, hvor længe kan de leve med det her, og hvordan starter du behandling på dem? Jamen, jeg starter behandling, hvis vi snakker den klassiske syringomyeli-patient, hvor vi ved, at det er den her væskefyldte hulrum i rygmarven, der ligesom giver balladen. Så er det sådan, Søren, at
den her syrinx faktisk primært, kan du sige, afficerer den grå substans ind i rygmarven. Altså alle modtager neuronerne, som ligger der, som modtager informationer ud fra periferien. Og det er det, der er så skummelt med de her centrale neuropatiske smerter, at der har vi en omorganisering af hele centralnervesystemet. Så det, vi har brug for, er at komme i gang med at modulere på smerte transmissionen op til hjernen. Så jeg adresserer egentlig altid de her centrale smerter med et centralt virkende smertestillende præparat. Og det, der har vist sig at virke bedst, ja, først jo i mennesker, men senere, og det er for et par år siden, vi publicerede det, jeg var med til at lave sådan et smadret spændende placebo-kontrolleret, dobbeltblindet, randomiseret overkrydsningsstudie på kavalier med syringomyeli. Og prægabalin er ret effektivt. Det vi målte på, det var i hvor høj grad vi kunne reducere både hundenes kløesymptomer, men også den her altså smerte, både som ejerne opfattede, men som også jeg opfattede og scorede på nogle forskellige skalaer. Så prægabalin er drug of choice til de her patienter. Det er jo egentlig et antiepileptisk præparat til mennesker. Og da det blev i sin tid startet ud til at give til epilepsipatienter, der fandt man ud af, at dem, som havde kroniske smerter, de lige pludselig blev mere eller mindre smertefri. Så det var for en gang skyld en positiv bivirkning. Ja. Og fordi de jo er så forskellige, de her hunde, nogen har meget milde symptomer, og andre har ret heftige symptomer, så er der utrolig bred dosis maven på det. Er det milde symptomer, så starter jeg lavt. Og det er typisk 2-3 milligram per kilo, 2 gange dagligt. Men der er altså også nogle af dem, som over tid har brug for at komme op på 150-200, helt op til 300 milligram, 2 gange dagligt. Og det er ikke per kilo, det er så per hund. Så det, der er med behandlingen, det er at få snakket med ejeren om, hvad vi gerne vil opnå. Og fortælle dem om, at prægabalin kan i begyndelsen godt give bivirkninger. Hundene kan blive ataktiske, de bliver mere trætte, og kommer vi op i højere doser, altså op omkring 100-150 milligram per hund, så bliver de også mere sultne. Men de her bivirkninger, de forsvinder typisk 2-10 dage efter, at vi har startet behandlingen op. Så er der jo nogle af dem, som vi snakkede om før, der har ondt i flere led, og har vi en diagnose, så skal vi selvfølgelig tage os af det. Har vi ikke, så kan jeg alligevel godt finde på at sørge i en periode og bruge nonsteroid antiinflammatorisk til dem. Fordi der også foregår noget i periferien, som vi ikke helt har overblik over, den her artralgi eller smerte i flere led uden kendt grund. Så jeg starter typisk med at kombinere nonsteroid og prægabalin, og så selvfølgelig alt den medvind, vi kan give dem på cykelstien med et godt mobility-foder og fodertilskud. Og har de brug for at tabe sig i vægt, så er det også et indsatspunkt. Man bruger også tid på at snakke med ejerne om hvor meget motion hundene skal have, og hvordan de kan træne dem, altså simpelthen give dem bedre muskelstyrke osv. Så det er sådan, du ved, det hele pakken. Men smertebehandlingsmæssigt, der er det prægabalin. Og nu kunne du måske godt finde på at spørge, hvorfor så ikke gabapentin? Ja, det jeg i hvert fald sidder og tænker på, det er, at når vi snakker nonsteroid, ikke også, så kan vi jo tage og vælge mellem rigtig mange forskellige. Og lidt efter hvilken konsulent man spørger, så er der jo lidt skiftende mening om, hvad der er det bedste. Så indtil videre, så kan vi ikke rigtig, synes jeg, se nogen evidens for, at det ene er bedre end det andet. Men hvor mange muligheder har jeg her for lige at vælge, hvis nu at det var noget andet, jeg havde i min skuffe? Hvad har vi? 5 indregistrerede nonsteroider til hund? Ja, hvis det kan. Jeg har jo faktisk ikke talt op, vel? Men og det er måske nok sådan nogle, har vist sig at være en ligegyldig detalje at gå op i, og det er måske mere et spørgsmål om størrelsen på tabletten og smagen af indholdet, ikke? Også der afgør det, og det er jo så ikke så evidensbaseret. Men i forhold til det her prægabalin, fordi gabapentin er jo, og det er ikke en reklame, vel, men det er noget, jeg faktisk bruger til nogle af mine kroniske smertepatienter, ikke? Også for ligesom at få lidt ro på, og sådan er en af dem, jeg jonglerer med, men har det nogen effekt her? Fuldstændig samme effekt.
Altså gabapentin og pregabalin er søsterpræparater. De virker det samme sted i centralnervesystemet. De har det samme receptor site eller receptor target, som lidt nørdet er sådan en spændingsafhængig calciumkanal. Så det nedsætter antallet af impulser, der bliver sendt videre op til det sensoriske cortex. Forskellen på de to er, at gabapentin har en meget kortere halveringstid end pregabalin. Og ved de her nervesmerter, der har vi tit brug for at kunne holde en konstant plasmakoncentration, som er højere, end det nok er på nogle af, for eksempel kunne forestille mig, dine artrosepatienter, hvor du bruger gabapentinet som en, kan du sige, synergi med dit nonsteroid, ikke? For at få lukket ned centralt også. Det er en helt anden snak, vi slet ikke skal tage i dag. Men, Men det er super fedt, at du overhovedet gør det, Søren, fordi det er jo mega relevant, så det er vand på min mølle. Men det gode med prægabalinet er, at ejerne kan nøjes med at give det 2 gange i døgnet. Hvor i starten, da prægabalin simpelthen var for dyrt til, at jeg kunne udskrive det sådan til kronisk smertebehandling, der havde jeg jo nogle ejere, som vitterligt lignede folk, der havde været på Guantanamo i flere år, når de kom til kontrol 14 dage senere. Fordi det der strikt hver 8. time og sætte et ur, også i weekenden, og hvem og på arbejde, og børnene skal hentes, og hunden skal have medicin, det var helt forfærdeligt for dem at skulle håndtere det der hver 8. time regimen. Og det var vitterligt tydeligt, at hvis der gik for lang tid mellem doseringerne, så fik hundene bare gennembrudssmerter. Så det gode med prægabalinet er, at det har en længere halveringstid, og det vil sige, at vi kan nøjes med at give det 2 gange i døgnet. Hvor længe kan de leve med det, Maria? Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, og det afhænger faktisk meget af, Søren, hvor tidligt vi ser, at de debuterer med symptomer. Hvis en kavalier, den debuterer med ret intense symptomer i en ung alder, altså fra 1 til 2 år, Så udvikler sygdommen sig tit hurtigere, end hvis den for eksempel først debuterer ved 5-6 års alderen med milde symptomer. Før prægabalin blev en fast del af behandlingsregimet, der var det nok omkring 20%. Det er i hvert fald de data, der ligger på de 2 studier, der lavede 20% af hundene, der blev aflivet, fordi vi simpelthen ikke kunne styre deres symptomer med smertebehandling. Men efter at prægabalin er blevet mere en fast del af behandlingen, der vil jeg tro, at langt de fleste hunde ikke bliver aflivet på grund af, men med syringomyeli. De kan typisk leve i fra 2 til 10 år, efter at diagnosen er stillet, hvis den rigtige behandling den bliver sat i gang. Og det, der oftest er problemet med dem, nu hvor vi har fået bedre styr på deres smerter, det er, at det her væskefyldte hulrum, det udvider sig så tilpas meget fra kun at påvirke dorsalhornene, hvor kan du sige, de sensoriske nerver sidder, til også at påvirke ventralhornene, hvor de motoriske modtagerneuroner eller effektorneuroner også sidder. Så der er flere hunde nu end tidligere, som må aflives, fordi de simpelthen begynder at få bliver taktiske og har svært ved at gå. Så jeg kan ikke give dig et tal, der hedder, at hvis den bliver diagnostiseret på dag 1, så lever den 120 dage. Fordi den her sygdom progredierer sig forskelligt fra hund til hund. Og det er den næste ting, som jo kan gøre ejerne kede af det, at de ikke har, kan du sige, et eller andet håb. Men så lang tid, at vi hjælper dem med at hele tiden vurdere hundens livskvalitet og i hvor høj grad den behandling, vi har sat i gang, den virker, så er det min erfaring, at ejerne egentlig falder godt til ro med det, så lang tid de forstår, at du har en kronisk syg hund, som skal have medicin hver dag. Jeg skal nok hjælpe dig med at vurdere, når det ikke længere er ok.
så smider jeg der lige sådan en, det hedder vel en curveball, ikke også? Fordi at når man har med sådan noget kronisk noget her at gøre, som der måske også er mindre videnskabeligt styr på, så begynder folk jo at tænke kreativt, ikke også? Og så ved jeg jo i hvert fald for nogle af mine artrosepatienter, at der er nogen, der har glæde af både massage og fysioterapi og akupunktur. Og der er jo også nogen, der eksperimenterer med CBD, som jeg selv har mindre erfaring med, altså, så det kan jeg ikke udtale mig om. Men har du nogen idéer, har du nogen klienter, der har prøvet de der ting og set effekter af det og sådan noget? Jeg ved, at evidensen jo formentlig nok er lidt tyndbenet, men hvad ved du om de ting? Jeg ved, at der er rigtig mange klienter, der vil gå rigtig langt for, at deres hunde, skråstreg katte, har det så godt som overhovedet muligt. Jeg tilbyder ikke selv hverken kiropraktik eller akupunktur eller noget den dur. Men jeg har det samtidig sådan, at når man kigger på kroniske menneskesmertepatienter, og i hvor høj grad de får velvære af de her forskellige former for terapier, så mener jeg faktisk, det er relevant at bakke op om, at hvis ejerne er interesseret i at gøre noget mere, altså give deres hunde noget mere medvind på cykelstien, så bakker jeg op om det, fordi kan vi gøre noget for, at hunde får et mere komfortabelt liv, og måske, hvad ved jeg, kan jo ikke spørge dem, men føler sig mindre deprimeret, eller altså hvis man sammenligner med mennesker, som gør nogle af de her ting, så ser man jo tal på, at de har mindre depression, mindre angst, mindre stress, bliver mere sociale igen. Så for min del synes jeg, at det er en god idé, at folk de tager det med som et supplement, men det kan ikke stå alene. Der er brug for piller, tabletter, medicin. Nå jo, men selvom at der er nogle af de der ting jo som, hvad skal man sige, udvundet af planter, ikke også, så har det jo bivirkninger og er jo tilskud medicin i et eller andet omfang alligevel, ikke også, uanset hvor det kommer fra. Og der kan man sige, at placeboeffekt har jo også, altså jeg er jo ligeglad, hvor den effekt kommer fra. Hvis det faktisk har en effekt, så kan det jo være lige meget, ikke også. Den må vi ikke underkende, og jeg mener, altså lige præcis når det gælder alle de her forskellige ting, som vi nok ikke lige kan udskrive, for eksempel CBD og så videre. Jamen, jeg siger egentlig til mine klienter, jeg kan ikke rådgive dig. Vi har ikke noget evidens. Jeg ved ikke nok om det. Hvis du går i gang, vil jeg gerne bare vide det. Ikke fordi jeg skal dømme dig eller synes det er forkert. Jeg har bare brug for at vide det, for sker der pludselig noget med din hund, som jeg ikke havde forventet, rent bivirkningsmæssigt for eksempel, så har jeg brug for at kunne forklare det med noget. Og hvis ejerne ikke oplyser mig om, at de for eksempel giver andre typer af kosttilskud, som det jo er, så kan det være svært for mig at rådgive dem rigtigt. Jeg vil gerne have lov til at sige en sidste ting, Søren. Og det er det her med, at der er nok en ud af 10 af de hunde, som kommer hos mig, som har fået opstiagnosen syringomyeli, og hvor jeg også er enig i, at det kunne sagtens være, og når vi så udreder hunden, så har den ikke en syrinx. Og de her hunde, de svarer sjældent på den klassiske pregabalinbehandling. Så jeg vil gerne slå et slag for, at man ikke bare smider enhver kavalier, der gør mærkeligt, ned i kassen. Nå, men det er nok en syringomyeli. Den får noget prægabalin. For der er altså flere ting mellem himmel og jord med de her hunde, end bare et væskefyldt hulrum i rygmarven. Og nogle gange så ender vi op med nogle ejere, som måske gerne vil undgå at bruge penge og tid på MR-scanningen. Fordi det er, nu gør den jo det her, så er det vel bare. Men jeg vil rigtig gerne slå et slag for, at det er de rigtige diagnoser, der bliver stillet, før man, kan man sige, for at gøre ejeren glad, starter en behandling op. Fordi det, i den sidste ende, så ender vi tit i frustrationer, hvis vi ikke ved, hvad det er, vi behandler på. Det er jo sådan en pussy kommunikationsmæssig udfordring, vi står i, ikke også? Fordi på den ene side set, så vil vi jo tit bare gerne hjælpe ejeren og løse problemet, og gerne så hurtigt som muligt. Så selvfølgelig skal vi da imødekomme dem.
Og så samtidig så er der jo også nogle ejere, der ligesom ikke vil have dem, hvad skal man sige, gåsorden ordentligt udredt, eller ikke har mulighederne for at få dem udredt. Så kan man jo så også stille sig op med korslagte arme og så sige, jamen det kan man simpelthen ikke tillade sig, fordi den her hund har ondt, ikke også? Så det er jo et spørgsmål om ligesom at kende sine klienter og bruge noget tid på at bygge tillid op, ikke også, så vi ligesom alle sammen kan prøve at blive enige om at gøre det bedst for den her hund. Men det er jo en helt anden politisk og kommunikationsmæssig udfordring, som vi faktisk tit snakker om her i podcasten, ikke også, at vi vil gerne have lov til at udrede de her dyr ordentligt, men det ender tilbage ved, at vi kommunikerer på en respektfuld måde, som giver ejeren tillid til os, så vi faktisk får lov til det, frem for at vi stiller os op på hælene og suger over folk, ikke vil gøre det ordentligt. Lige præcis. Men det er jo, hvad skal man sige, en pointe, der ligesom er for min egen regning. Jo, men den vil jeg rigtig gerne tilslutte mig, fordi uanset om det er, at jeg ser en patient første gang, eller om det er en, som er henvist, og som har set mange andre kolleger før, jamen vi vil jo altid møde folk, som ikke har mulighed, økonomisk mulighed for eksempel at betale for en MR-scanning. Og det er egentlig bare for at sige, at vi... har vi muligheden for at udrede, så er det jo altid det bedste. Det er vi jo enige om, men vi bliver også en gang imellem sat i det dilemma, der hedder, jamen, men du kan da nok godt forstå, at de to andre hunde, som jeg havde, som gjorde præcis det samme, der hjalp det jo bare at give dem den her medicin. Så det, jeg gerne vil lægge op til, er egentlig bare, at vi beskytter os selv og siger, det forstår jeg godt. Hvis det er det her, der er situationen, så må vi hjælpe hunden så godt vi kan. Du skal bare vide, at det er ikke sikkert, at jeg kan løse problemet, når jeg ikke har en diagnose. Så vi også har, kan du sige, forventningsafstemt med ejerne, så de ikke bagefter kommer og siger, nu er det også for dårligt, du ikke bare kunne løse det. For det er slet ikke sikkert, at det er den sygdom, vi behandler på, som hunden faktisk har. Nej, det er jo netop det, de vender jo nogle gange tilbage, ikke? Også giver vi bare infektionen altid bredspektret antibiotika, og alle hudpatienterne får bare mere prednisolon, og alle rygsmerterne får bare mere smertestillende, ikke også? Altså sådan i godshøjden, ikke også? Så vil folk jo netop, fordi de første omgang har bedt om at få problemet løst, og måske er glade for det, så vender de jo så netop tilbage til at sige, hvorfor klør min hund så stadigvæk, eller hvorfor er den stadigvæk ondt, når du nu har behandlet det en gang, ikke også? Men det her, det bliver en tangent, vi kan snakke en time mere om, så den er vi nødt til simpelthen at afslutte nu her. Så må vi se. Så nu har vi da i hvert fald fået, om ikke andet, det faglige overblik over sygdommen, og så må det med kommunikationen, det må så ligge til en anden podcast en anden dag. Desværre, for det er ellers et spændende emne. Maria, hvis nu, at jeg så net, eller når jeg nu så næste gang møder sådan en kavalier her, som jeg så er lidt i tvivl om, ikke også, og har behandlet lidt på, og ikke rigtig kan få overblik over, hvor er det, den skal henvises hen, hvis den skal hen til dig? Hvis den skal hen til mig, så ringer man til mig på min mobil, eller skriver mig en mail. Man kan finde mig på min hjemmeside, smertedyrlægen.dk, eller på Facebook også. Søg på smertedyrlægen. Og jeg står også gerne til rådighed, hvis du bare tænker, denne her kan vel ikke gøre mærkelig. Jeg skal lige høre Maria, om vi er i den ene eller den anden kasse her. Og så kan det være, at jeg siger, at jeg har brug for at have patienten i hænder, for at kunne hjælpe dig, Søren. Men nogle gange, så er det jo også rart, bare lige få lov til at vende en patient med en kollega. Så man er altid velkommen til at slå på tråden eller skrive en mail. Men ellers så tager jeg imod patienter i Holte primært, sådan som det er lige nu. Ja. Godt, Maria. Du skal have mange tak for din tid og dit engagement. Ja, selv tak, Søren. Det var sødt, at du inviterer mig. Det er dejligt at få lov til at dele. Husk, at du kan finde links og noter til dagens afsnit på sivp.dk/, og så episodens nummer, for eksempel sivp.dk/1. Og føler du et behov for at udvide dine faglige færdigheder, uden at skulle tage en hel dag væk fra familien og fra klinikken, så har jeg nogle online kurser til dig. Du har måske hørt mig sige det før, men du kan få en hel måneds gratis adgang.
Og det kan du få med en speciel kode, som jeg ikke deler noget andet sted end her i podcasten. Og det er fordi, at dig, der lytter til podcast, du er noget helt særligt. På sivp.dk/xyz får du 4 ugers gratis adgang til kurserne og protokollerne på hjemmesiden. Alle kurserne har specifikke læringsmål, så du ved præcist, hvad du får ud af den tid, du investerer i det. Du kan for eksempel lære at lave en regelret neurologisk undersøgelse og bruge det allerede næste gang, du er på klinikken. Du kan også lære at tolke blodprøver, og du kan lære at lave et godt finnålsaspirat og tolke det sikkert. Der er meget mere, men kig over på sivp.dk/xyz og tilmeld dig den gratis adgang, så kan du se, hvad du kan lære og bruge allerede næste gang, du er på klinikken. Udover alt det, så får du også adgang til et lukket online forum, hvor du trygt og sikkert kan dele alle dine i gåseøjne dumme spørgsmål. Dem er der selvfølgelig ikke nogen af. Men vi er sammen om at lære. Du skal ikke lære alene. Vi er sammen om at blive bedre. Og så ved jeg godt, at der er nogen, der er bekymret for at tilmelde sig et medlemskab. De er måske bange for ikke at få det brugt. Og jeg ved godt, at dig, du som lytter til det her, jo går op i din faglige udvikling, for ellers havde du jo ikke lyttet til podcast. Men skulle du nu alligevel være bekymret for at glemme at melde dig fra, når din gratis måned udløber, så skriv lige til mig. Jeg har nemlig resultatgaranti. Og det betyder, at hvis ikke du ser resultater i din hverdag, så skal du selvfølgelig ikke betale for noget for at have været på kursus hos mig. Se på sivp.dk/xyz for at tilmelde dig en gratis måned med det samme. Vi ses!